Endnu en gang tager kunsthistorikeren og kunstdetektiven Peter Kjærs med på et nyt eventyr i Kjærs kunstkalender. Han har fundet et maleri, der kan fortælle os om tiden, om kunstneren og om det helt særlige udtryk, som maleriet har. Og ikke mindst, hvad kan vi bruge det til her og nu? Hvorfor har han ikke noget tøj på? Er der noget erotisk på spil? Er der noget seksuelt, vi skal forholde os til? I dag kigger vi på Abildgaard og nøgenhed, og hvordan nøgenhed i billedkunsten har forandret sig over tid. Det er måske ikke helt de samme briller, man ser på sådan et værk i dag, som man gjorde for 250 år siden. Hvis vi kigger på nogle af de forlæg, nogle af de inspirationskilder, han ser i Rom, så er det blandt andet loftet i Farnese-paladset, skabt af Annibale Carracci. Og der må man sige, at der eksisterer rigtig meget nøgenhed. Og i det Sixtinske kapel, hvor han også kigger på Michelangelos loft, der er jo ikke fordi, at der er vældig meget tekstil på det. Men det ændrer sig over tid, det her med nøgenhed i kunsten. Efter Michelangelo var død, så var der nye toner, og man ønskede ikke så meget nøgenhed. Så hans elev, Daniel Ricciarelli, som tager navneforandring til Daniel La Volterra, fordi han kom fra en lille by, der hed Volterra. Han var faktisk en ganske udmærket maler, vi ser her. Der har han tegnet Michelangelo. Han bliver bedt om, efter Michelangelos død, at male alle de alt for nøgne partier over i hans dommedagssekvens. Så det her, det er simpelthen noget, der er blevet tilført lidt senere. Nu handler det om Abildgaard og nøgenhed, og han vender tilbage til det nøgne look igen og igen. Blandt andet her, hvor han illustrerer til Johannes Evalds samtlige skrifter, det er så fra bind 1. Her har han illustreret Adam og Eva uden så meget tøj på. Og en af anmeldelserne var, hvilken sædelig kvinde kan eller vil se på slige nøgenheder. Det er så skrevet af en mandlig kritiker. Abildgaard selv puttede ord på det noget senere i tidsskriftet Minerva, hvor han gør opmærksom på følgende. Det er så næppe aldeles afgjort, at europæernes stærke bedækning af klæder har gavnlig eller skadelig virkning på moraliteten. Sundt er det i det mindste ikke at holde kroppen indesluttet i en halv levealders uddunstninger. Men fordi det ville være forarveligt i Europa at se et menneske komme nøgen i et selskab, det følger ikke, at det er forarveligt at se et billede af et nøgent menneske. Hvorfor skal det være mere forarveligt at se mennesket, som det kom fra skabningens hånd, da det er tilladt at se alle andre skabninger uden dække? Det er det uvante syn, der ryster indbildningen. Lad det blive en vane, det vil ikke ryste mere. Her berører Abildgaard noget omkring det naturlige i at have tøj på eller ikke tøj på. Men er der også noget seksuelt? Er der noget kønsligt i det her? Nogle vil jo nok mene, at de baller, jeg skjuler, kan have en tiltrækning for nogen. Er der et homoerotisk signal i det? Det vi ved om Abildgaard, det er, at han så ikke kærlighed, som burde være en traditionel kønnet ting, mand-dame. Han skildrer igen og igen sin kunst på kærlighedens præmisser. Han skildrer blandt andet den græske digter Sappho, som var en kvindelig digter, meget anerkendt i antikken i Grækenland. Hun skildrer i sin digtekunst kærligheden mellem to kvinder, og Abildgaard skildrer blandt andet Sappho her sammen med sin elskerinde i et kys, som bliver til det her værk. Han forestiller sig også det lidt drømmeagtige seksuelle. Inspireret af Fuseli, den schweizisk-engelske kunstner, som han møder i Rom, som på et tidspunkt får stor succes med det her værk, Mareridtet, hvor der sidder en mare ovenpå en kvinde. Det bliver så omtalt, det her værk, at der også bliver lavet karikatur af det. Her er det så et ægtepar, der oplever besøg af en mare. I Abildgaards version bliver det til det her værk. Maren sidder, men i sengen ligger der to kvinder. Han forholder sig også til foranderlighed i kærligheden på tværs af køn. I den her skitse, Hylas, kærtegnet af nymfen, så ser vi Hylas her og nymfen her. Hylas har tidligere været kærester med Herakles, det vil sige et kærlighedsforhold mellem to mænd. Han bliver så kidnappet af en række sønymfer, og han dukker aldrig op igen. Måske bliver han gift med en sønymfe. Kærlighed mellem to mænd er også skildret af Abildgaard i det her værk, der forestiller den græske digter Anakreon sammen med
bachelors. Så Abildgaard forholder sig til nøgenhed og kærlighed på for mange sikkert en overraskende nutidig måde. Han læser jo fuldstændig ind i en samtid, som er vores. Se, det var jo blot en detalje, det her med nøgenhed, men der er jo altid noget, der er aldrig ingenting.